Det her, det er en video om HTML-tagget U, som man bruger til at understrege tekst. Jeg kan lige prøve at sætte et U-tag rundt om det her. Et lille stykke tekst, hvor der står, dette er en understreget linje. Og sørg med så, om den ikke også er det nu. Så det, der er sådan set ikke så meget mere til det. Det kan bruges lidt over det hele. Så jeg synes, det ser fedt ud.